Evolution er en proces, som primært bygger på mekanismerne arvelighed og naturlig selektion. Arveligheden baseres på, at man arver egenskaber fra sine forældre. Naturlig selektion handler om, at de individer med de bedst tilpassede egenskaber har en bedre chance for at leve længe nok til at sætte afkom i verden. Det er en udvælgelsesproces, som sker på baggrund af de arvelige forskelle, der er mellem forskellige individer. De bedst tilpassede individer får spredt deres arvelige egenskaber til en større og større del af bestanden. Bestandens tilpasning ændrer sig i takt med, at den genetiske sammensætning ændrer sig. Der sker altså evolution. Som det fremgår af slidet, er det første karaktertræk, vi har valgt at arbejde med, kæben. Som det kan ses på grafen, så bliver kæbestørrelsen mindre og mindre fra hominoid til hominoid. Dog ses der en afvigelse fra chimpansen til afarensis, hvor man ser en mindre kæbeforøgelse. Det har vi fundet ud af ved at bruge det her program, hvor man ret simpelt tager markøren og placerer. På det smalleste sted har vi sat det på hver kæbe, og så trukket den henover. Og så på den måde får man et mål, som så bliver plottet ind på grafen. Og det samme har vi altså gjort for hver af de 4 arter, sat markøren på det smalleste sted, og så målt henover. Størrelsen på kæbeknoglerne fra fortidens mennesker viser, hvorledes kosten har ændret sig i takt med, at hominoiderne har ændret sig. I takt med, at menneskearterne så småt begyndte at benytte redskaber, som f.eks. ild, så er nødvendigheden af store og muskuløse kæber svundet ind, da føden er blevet lettere tykke, og føden er også blevet lettere at tilberede. Denne ændring i kosten har blandt andet gjort, ændring i kosten, som har gjort, at menneskekæben er blevet kortere. Afarensis så vi af dem, der har den største kæbe, og det kan også begrundes med kosten. For man ved, at afarensis kost bestod af meget hård mad, det kunne fx være nødder og sådan noget, som har krævet en meget kraftigere kæbe. I takt med, at behovet for kraftige kæber blev mindre, så kunne vi udvikle vores hjerner, da kæbernes træk på kraniet blev reduceret, hvilket leder os over til det næste karaktertræk, vi har valgt at arbejde med, som er hjernen. Udregningerne viser, at hjernen bliver en større og større del af den samlede kropsvægt, hvor Homo sapiens er det hominoid, der tydeligst har den største hjerne i forhold til kropsvægten. Vi har fået opgivet, at en gennemsnitlig hjerne for Homo sapiens fylder 1350 kubikcentimeter, hvortil den gennemsnitlige Homo sapiens vejer 78 kilo. Disse 2 tal divideret med hinanden giver den relative hjernestørrelse. At Homo sapiens er det hominoid med den største hjerne i forhold til kropsvægten, kan blandt andet hænge sammen med, at homoslægten er begyndt at spise kød, hvilket giver et energioverskud, som har den effekt, at der er ekstra energi til, at hjernen kan udvikles og vokse. Chimpansernes føde består hovedsageligt af blade og lignende, som de gumler på halvdelen af dagen, hvilket er meget energifattigt, og som derfor ikke har kunnet bidrage med nok energi til, at der har været noget overskydende til hjernens udvikling. Dette energioverskud i forbindelse med homoslægtens kost er også med til, at der i hjernen er dannet flere forbindelser og synapser, hvilket har øget hjernens størrelse. Det sidste karaktertræk, vi har valgt at arbejde med, er tænder. Som det ses på skemaet, har alle hominoiderne samme antal tænder, 32, der er fordelt ligeligt i over- og undermund. Chimpansen har store fortænder og et parallelt tandsæt i over- og undermund. Den har de største hjørnetænder af de 4 hominoider og et stort mellemrum mellem tænderne. Afarensis har også store tænder og nogle hjørnetænder, der er lidt større end resten af tandsættet. Afarensis har også et mellemrum mellem tænderne, men dette er dog ikke så stort som på chimpansen. Homo erectus' tænder er gennemgående samme størrelse, og hjørnetænderne er nogenlunde samme størrelse som resten af tandsættet. Homo erectus har, modsat de 2 foregående hominoider, intet mellemrum mellem tænderne. De nævnte observationer for Homo erectus er ens gældende for Homo sapiens. Som det fremgår af dette slide, har vi på baggrund af vores resultater tegnet et formodet stamtræ med udgangspunkt i udbredelsesperioden samt de morfologiske ligheder og forskellige hos de 4 hominidkranier. Til sidst vil vi behandle fejlkilderne. Den største fejlkilde er uden tvivl usikre målinger. Måden man måler på, bliver i dette program til en subjektiv vurdering, hvilket umiddelbart ikke er en fejlkilde. Dog er det i den forbindelse vigtigt at være konsekvent, så man tager samme forbehold ved hver enkelt måling. Når man skal måle f.eks. tænderne, skal man være konsekvent og sige, at man foretager alle målinger på samme måde på de forskellige hominoider.
Hvis man på det ene hominoid måler fra midten af tanden, og på et andet hominoid måler yderst på tanden, får man resultater, der ikke er troværdigt sammenlignelige, hvilket selvfølgelig skaber usikre resultater. En anden fejlkilde er, at vi kun foretager målingerne på ét kranie. Dette tager ikke højde for variation hos det enkelte hominoid eller for variation mellem kønnene.